Hallo allesamt, i dag skal jeg lave en video i, i GT Racing 2, jeg skal race med min Renault Laguna Coupe, så starter lige fra starten, men jeg går hen til den, og så starter vi bare. Bum bum. Og nu skal bare overhale dem alle sammen. Så kan du få nogle ordentlige pæsk. Sådan. Så er vi klar. 3, 2, 1, go, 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 go. Og vi skal overhale de der to, før vi... Sådan. Nej, kom nu. Sådan. Og så skal vi overhale den næste. Han er lidt svær. Namle Sita et eller andet. Halløj, så nu udvider hun. Hvad stod der? Det er godt. Jo. Den her vej, og den her vej. Og den vej. Så er vi tæt på den, eller tæt på ham. Brum. Så er vi ved at være der. Nu skal den bare overhales, den der bil der. Det var den første lap. Susilo hed den anden. Hun er så elimineret. Og nu skal jeg bare foran den her dumme... Halløjse en. Og så er jeg sikker. Det står også oppe i toppen. Nej, nu kører den væk fra mig. Bliv her. Bliv her. Stop det. Bliv her. Nej. Mæ. Bliv her. Sådan, nu kommer jeg foran dig. Nej. Snyder du mig? Sidste forsøg. Kom nu. Bare gør det her. Foran hende. Nej, nu kommer vi til slutlinjen. Ja, jeg er ude. Simpelthen for dårligt. Men, masse penge fik jeg da. Og ja, det siger jeg bare ja til. Nå, men farvel, og ses!